Jeg hedder Jon Raguse, og jeg er CEO her hos Track Unit. Track Unit laver sådan et ekosystem omkring primært mobile asset, altså, og det er maskiner og det er køretøjer, hvor vi kan sige, connecter de her køretøjer og maskiner til internettet. Og på toppen af det bygger vi sådan en række services, som vi sælger til vores kunder, som er maskinproducenter, det er entreprenører, det er udlejere typisk, hvis man er inden for maskinverdenen. Hvis du er en maskinproducent for eksempel, så vil du gerne følge med i, hvordan maskinen den bliver brugt, om den har nogle problemer, om der er nogle fejlkoder, der skal håndteres, om der er nogle ting, der kan påvirke dine reklamationer. Så de overvåger simpelthen de her maskiner, og så hvis der kommer nogle alvorlige nedbrud noget, så kan de være proaktive og tage fat i kunden, baseret på kan man sige, de her services, som vi leverer. Så det er sådan, hvis man er en maskinproducent. Hvis du var en udlejer og lejer dine maskiner ud, jamen, så vil du rigtig gerne vide, hvordan de her maskiner bliver brugt, for at du kan afregne det korrekt med kunden. Så det er simpelthen sådan en helt detaljeret log på, hvornår blev maskinen startet og stoppet, og hvor var den henne osv. På den måde kan man så afregne det. Her i den her bygning her, der har vi egentlig udvikling af de her GSM-moduler, som ryger i maskinerne, som man installerer i maskiner og køretøjer. Og vi har hele produktionsledet herude også, og så har vi faktisk også hele softwaredelen omkring de services, der så bliver udviklet, som vores kunder de bruger, dem laver vi også her i huset. Vi har været i gang i mange år og startet med det her i 2005, så det har været en proces, hvor vi startede her. Da vi fandt ud af, at det var godt for danske kunder, så var det også godt for norske kunder og for svenske kunder, og så havde vi pludselig også kontor eller vi selskaber i Norge, og i Sverige, og i Tyskland, og i Frankrig, og i Luxembourg, og i England. Så der har vi selvfølgelig nogle folk der, og så har vi nogle udviklingsselskaber der. Vi har noget i Ukraine, og vi har noget i Polen, som egentlig er vores eget. Og dertil kommer sådan en række partner, vi har, som sagtens kan ligge andre steder end lige Danmark. Vi søger ind der, hvor de bedste ressourcer er. Om der er nogen, der er sindssygt gode til at lave noget i en specifik del til vores software, der sidder i langt væk fra den sags skyld, så har det ingen betydning med dagens Danmark. Hvis vi kigger for eksempel på sådan et år som 2015, der tror jeg, at vi ligger på et eller andet sted mellem 85-90% af alt vores salg, det er uden for Danmarks grænser. Så der er rigtig meget eksport for os, og det er primært til Europa, men det er også til Nordamerika, og det er til, jamen vi har egentlig udstyr på alle kontinenter. Vi er meget, meget nicheorienterede. Vi er fokuseret som primært ned i sådan et maskinsegment. Vi har så også en afledte, at vi har også en del køretøjer og en del andre ting, men vi er meget egentlig fokuseret lige på vores core niche, og kan man sige, vi går længere ind i de her services, end vores konkurrenter gør. Og så har vi hele værdikæden, altså vi har både den her udvikling, og vi har produktion og support osv. På den måde så har vi sådan fuld kontrol, og det er godt at have, når man leverer det her til kunderne. Det giver os den fleksibilitet til at kunne imødekomme en kundes behov, fordi typisk så kan man ikke putte dem ned i en kasse og sige, at vi har sådan en standardvare. Så netop fordi vi egentlig har og kan dække det hele, så har vi en konkurrencefordel i forhold til nogle af vores kollegaer i branchen.